I årets sidste dag skal selvfølgelig fejres med en fisketur. Sådan er vi jo. Jeg mødtes med Henrik Meiner Wedel, også kaldet Mange, ude ved Karlby Klint. Og vi startede med en god gang kaffe og altså, rundstykker. Jeg startede med en halv lille nap, og da jeg løftede fluen, så kunne jeg se, at det var en lille fisk, der havde været efter en lille øre. Men endnu mere sjovt var det, at som I kan se, der er noget, der bevæger sig i overfladen. Jeg troede først, det var marsvin, men kom lidt tættere på. Og så kunne jeg se, at det var en af de sky ådder, som også jagtede på det lave vand. Men så nød vi dagen med læb af klinten. Og fiske over den smukke bund, der er herude. Det er et meget smukt sted at fiske. Desværre er der ikke så mange fisk og torsk og sej og sådan noget, som der var før til. De er jo væk nu her. Men som I kan se på bunden, så er det jo utroligt flot hen over revene med alt, hvad der skal være. Det er så indbydende, som det kan være. Udover den fisk, jeg mærker lige til at starte på, så havde jeg en på lige til sidst. Og det var vel en på 40 eller sådan noget. Den blev jo ikke hængende. Og sådan set også lige meget, den var alligevel kommet ud. Men det var dejligt lige at være lidt ude og slutte året på en god måde. Og en god måde af for mig en fisketur, men det har jeg jo nok fundet ud af. Jeg vil også gerne ønske jer alle sammen rigtig godt nytår, og tak for året, der gik her. Jeg håber, at næste år, 2021, på mange måder bliver bedre, både på den ene og den anden måde, men også med hensyn til fiskene. Godt nytår.